Løvfaldssæsonen er over, og i år blev markant færre tog forsinket som følge af løvfaldet, der samler sig i sporet og gør skinnerne glatte. I alt blev 1422 tog i følgebane Danmark i år forsinket som følge af løvfald, og det er det laveste antal siden 2006, og under halvdelen af, hvad der blev forsinket i 2016. Årsagen til de færre forsinkelser er primært vejret, som i efteråret i bogstavelig forstand blæste i togpassagerernes retning. Hårdt blæsevejr giver nemlig en kort løvfaldsperiode, hvilket er godt for togtrafikken. Og i år var der god hjælp at hente i stormen Ingolf, der kom på det helt rigtige tidspunkt, hvor bladene var ved at løsne sig på træerne, forklarer Jens Jørgen Hansen, der er trafikchef i Bane Danmark. Velkommen til Sydfyns Puls, DiabloPlay.dk.